Vi står her med Jakob fra skolen på La Courvej. I vandt i dag en 4-3 sejr efter en meget spændende kamp. I halvlejen der står den 2-2, og så kommer I hurtigt bagud 3-2. Hvad føler du der? Altså, jeg føler egentlig, at vi stadig er fint med i kampen, at de får et lidt heldigt mål. Og vi får skabt, jeg tror det er 3 chancer, som egentlig er meget gode inde i feltet, hvor vi så får bare skudt dem over. Og det ser så sortere og sortere ud, på grund af, at vi brænder de chancer. Men så når vi så kommer op på 3-3, så føler jeg egentlig, det er os, der er ovenpå, at det er os, der har noget at jagte. Hvor det, de måske lidt nede over den lige at komme op på 3-3, og så scorer vi så til, eller så er det så et selvmål til 4-4, vi er heldige at få. Men så, og så får vi så kæmpet den hjem til sidst. Hvordan ser du jer videre frem i turneringen der? Altså, hvad er det, I er så gode til? Altså, jeg synes, vi har et meget godt hold sådan over det hele, og vi får spillet bolden fint rundt. Og så ser jeg, at altså, nu ved jeg ikke, hvem vi skal spille imod, men vi er fint med i de fleste kampe, og jeg tror godt, vi kan spille op med nogle af de skoler, vi skal møde. Ja. Du skal have tak og held og lykke. Mange tak.